Til emne fejlsekvens Kære fruer, herrer For nylig, jeg skriver disse ord mandag den 13. november 2023, støder jeg på en række fejl. At logge ind på min e-mailboks er sag 197254-snabel af Yahoo .i begynder at blive blokeret fra tid til anden uden nogen forklaring Mange websteder, jeg kan ikke få adgang Manglen på mulighed for at skrive i Facebook-grupper Mange WhatsApp-grupper, jeg ikke kan deltage i binde-strem-minus alle disse og andre tjenester og platforme, der begynder at blokere mig, vækker mistanke om, hvem der føder mig til en slags sortliste uden min viden. Jeg vil gerne gøre opmærksom på, at jeg ikke offentliggør nogen ophidsende ord eller opfordringer til vold, som virkelig kan retfærdiggøre en sådan sanktion mod mig. Jeg vil i hvert fald være interesseret i at vide, om jeg virkelig er blevet tilføjet en form for sortliste venstre minus, og hvis det faktisk er tilfældet, vil jeg være interesseret i at vide, hvordan min adfærd i det digitale rum skal være fra nu af, som samt at vide, hvilke andre platforme, muligheder eller sider på nettet, der vil blive blokeret for mig. Med venlig hilsen af Nyamini. Postscriptum i telefonnummer 972 58, 58 040. Til emne Medicinsk byråkrati. Kære fruer, herre. I går mandag den 13. November 2023 modtog jeg følgende besked til mit mobiltelefonnummer 972 58 6 .784 040. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvordan spørgsmålet om gælden til Marianne David og Dom kan afvikles. De hævder, at jeg skylder dem 498 kroner. Jeg lever af en meget lav indkomst, Minus, en invalidødelse fra National Insurance Institute, og jeg kan ikke betale dette beløb. Jeg vil gerne vide, hvordan sagen kan løses. Med venlig hilsen, Asab Nyamini. Vær helt set din information. Den 29. september 2023 modtog af Benyamin service til behandling og eller evakuering i en almindelig ambulance i Red Garden of David fra Jerusalem, Costa Rica til Hadassah Hospital. Det skyldige beløb for denne service er NIS 498.00. Din berettigelse blev tjekket hos sygekassen, og den fandt, at du ikke er berettiget til delvis deltagelse fra den side. Klik på linket for at arrangere betalingen HTTPS. Skrådstræk tinyworld.com skrådstræk yuksks 8 sygelsmeddelelse nummer 104.721.122 for forspørgseler. Kan du kontakte på telefon 972 1 800 300 og 90 101. Postscriptum 1. Jeg skal nævne, at jeg på det tidspunkt ankom til skadestuen på Hadassah A. kæm Hospitalet i Jerusalem, Bindstrand Minus efter min kontakt med Jad Sara Associations Akutcenter, som er placeret i mit hjem. tog Mit ID-nummer 029547403. 3. 29. september 2023 måtte jeg på skadestuen på grund af stærke smerter, jeg følte, og det gjorde jeg ud fra eget valg, og da der simpelthen ikke var nogen anden løsning. Jeg misbrugte ikke det telefonlægecenter, som jeg har adgang til fra mit hjem. 4. Jeg vil er en handicappet og syg person, venstre minus, og den endeløse omgang med dette unødvendige byråkrati skader mit helbred endnu mere. I sidste ende handler det om gæld, som det ikke er mig, der skal betale bindestram minus, derfor kan jeg ikke forstå, hvorfor den slags beskeder bliver sendt til mig igen og igen. Derfor synes jeg, det er passende at bede de berørte medicinske institutioner, klarligt her al den torrance, har der en hospital, jeg Association og Magen David og Domorganisation. Om at tage sig af at løse disse sager indbyrdes uden at genere mig gentagende gange med sådanne trone beskeder og krævende af mig som patient male mellem dem venstre minus, bare træt. Fem familielægen, som jeg overvåges hos. Det er Brandon Stevart Klalit Herald Service venstre minus Hadejlet Klinik Daniel Janowski Street 6 Jerusalem Israel, postnummer 9.338.601 6. Den terapeutiske ramme, hvor jeg er. Foreningen Red Hoste er vi vidt. Her er vi vidt store. 6. Kiriat Menachem Jerusalem Israel, postnummer 96.508 Telefonnummerne på vandrehjemmets kontor. 972 26 .432 .551, eller 972 2.428.351. Vandrehjemmets e-mailadresse er vi vidt 6 -barak -net. I, Socialrådgiveren på Vandrehjemmet, som arbejder som husholderske i min lejlighed, Fru Sarah 972 972,56.693.370. Syv mine e-mailadresser 029547403-snabel af eller asb783-snabel gmail.com eller asa197254-snabel af eller asbbenyourmini eller saafsnabelag@protonmail.com eller benyaminisnabelagvk.com eller 1972asaafsnabelag@fængse.com til emne mit spørgsmål kære fruer herre jeg åbnede en telegramgruppe hvis formål er at give en platform til brugere der er interesseret i at rådføre sig med hinanden om spørgsmål relateret til informationssikkerhed jeg har brug for hjælp til at forbinde min gruppe til et clearingssystem for at give mig mulighed for at modtage betalinger fra nye medlemmer, der vil tilslutte sig den. Jeg vil påpege, at jeg ikke er programmør eller computerperson, og jeg ved ikke, hvordan man gør det på et teknisk plan. Derfor vil jeg gerne spørge, kan du hjælpe mig med dette ved at oprette forbindelse til min computer, hjælp af software, såsom Annudesk eller TeamViewer? Og hvis dette er muligt, hvad er det beløb, jeg skal betale til dette formål? Jeg skal påpege, at jeg har rettet spørgsmålet til mange clearingfirmaer, Minus, såvel som til mange virksomheder, der beskæftiger sig med computertjenester, og de alle, uden undtagelse, er ikke villige til at forsøge at hjælpe ved at oprette forbindelse til min computer, Minus, og ikke for et gebyr heller. Med venlig hilsen. er benyer min postscriptum i telefonnummer. 972 58 784